Well, well, well. Det er på tide, at vi igen i dag prøver at lave en god gammeldags 190 rated foot draft challenge. Så som I kan se på skærmen her, så er vi klar til at bygge nogle drafts. Jeg har en masse FIFA points. Jeg ved ikke, hvor mange vi kommer til at bygge, men jeg bliver egentlig bare ved, indtil jeg føler, at vi får noget, vi kan være tilfredse med. Så jeg ved faktisk ikke rigtig sådan, hvor svært eller let det faktisk er at få et 190 rated draft. Så nu prøver vi bare. Og egentlig, pointen er bare at se, om vi kan bygge det fedest mulige draft overhovedet. Så ja, skal vi bare komme i gang. Og vi starter ud med det allerførste her, hvor jeg aner ikke rigtigt, hvordan man skal stille op her, men jeg vil gerne have noget med nogle kanter på. Lad os prøve at tage den her 3-4-2-1. Jeg kan huske, det var meget OP back in the days, hvor man prøvede at bygge sådan en rigtig høj rail drafts. Og her måske, ikke en bedste start, men jeg tror, vi går med en Kevin De Bruyne. Og på den næste, der har vi her, det er heller ikke noget specielt godt det her. Det er lidt en skidt start faktisk. Okay, nu snakker vi en gang kun at tage her, men prøv at se, altså up for en bro. Forfærdelig start, vi har fået indtil videre, og det, jeg ved ikke, om EA har sat sådan weighten ned på spillere, men det der til gengæld, hvad hedder det, det er rigtig, rigtig godt. Bellingham, måske kan vi få ham linket, hvis vi alligevel bygger noget Premier League og får nogle engelske spillere ind. Lad os lige se ad, så kræver det virkelig, at vi får noget bedre end det her i hvert fald. Det var det totalt tragisk det her. Og målmandsposten her, for fuldenden startet, det er virkelig, virkelig, virkelig skidt. Fy for satan, hvor er det dårligt det her egentlig. Det var det totalt elendig start det her. Målmandsposten nede på bænken, oh my god. Altså, okay, hvad er det der foregår? Det her, det er katastrofalt indtil videre. Joe Gomez her, skabe lidt spænding måske, hvis vi alligevel lige får ham ind her, I guess lidt højere kemi, men altså vi er så langt bagud stadigvæk, fordi det er ikke bare kemien, det er også rating. Og så nytter det ikke, vi får det her. Hvad er det her, EA? Totalt elendigt. Elendig. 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 Og Marco Reus. Jeg kan ikke sige, han er elendig. Marco Reus. Fød mine børn. Du er en flot mand. Utrolig flot mand. Og der er også derfor, vi tager ham. Og for den anden høj straight spiller selvfølgelig det. Faktisk mest. Det er faktisk kun derfor. Altså bro, hvad er det her? Oh my days. Alle fem her er elendige, og der er ikke engang nogen af dem, der ser godt ud. Så jeg kan ikke engang bruge det som undskyldning for at tage dem. Hvad er min Fabian Delph? Han ligner måske lidt Opinji. Vi går med det. En black Opinji. Det her, det er faktisk Opinji, som er black. Det er faktisk skræmmende. Okay, wow. Jeg føler faktisk bare, at jeg sidder og stiger black Opinji lige ind i øjnene nu. Jesus Christ. Det er hypnotiserende. Oh my god. Ja, jeg skal væk herfra. Okay, nu snakker vi. Raheem The Dream Sterling. Han er vel basically ham, vi tager her. Jeg ved ikke, hvorfor jeg skal sige basically foran som, at det giver nogen mening i den setting. Men det er ham, vi tager. Vi har kun 5 spillere tilbage nu, så ja, der skal til at steppes lidt op her. Og vi får en Messi. Vi får en Messi. Altså, her tænker jeg rating alene. Måske han kan gøre et eller andet. Jeg tvivler meget stærkt. Også igen, fordi så er EA ligesom, at ja, nu har vi ikke givet dig Messi, nu kan vi gå tilbage og give dig lortespillere igen. Det er fint. Vi har 3 spillere tilbage, og vi får... Vi får en CS7. Okay, nu... Ja, det er stadig bare rate, eller ja, det er faktisk bare kemien. Det er faktisk virkelig meget kemien, vi mangler. Og den sidste spiller, vi har, er totalt også pivhamrende elendig. Ja, så spørgsmålet er, hvis vi nu starter med, okay, det jeg ville starte med at gøre, det var at sætte Tomiyasu ind. Det virker tydeligvis ikke. Fordi faktisk, wow, ja, Lacroix, han har faktisk et link til, Lacroix var faktisk fuld kemi. Hvem fanden er det så? Så er det Jude Bellingham, der er problemet. Det er Jude Bellingham, der er vores problem. Okay. Sådan der, vi sætter bare Fabian Delph ind og får 100 kemi, let's go! Så er vi så langt i hvert fald. Så spørgsmålet bare, om vi kan få 190 rating. Okay, jeg bytter lige hurtigt rundt på spillerne her, og så ser vi. Come on! 12 seconds later. Well, det skete ikke. Vi ender på 188 her, og ja, altså jeg havde jo faktisk troet i starten, at det slet ikke ville blive godt det her, fordi der var så mange spillere lige pludselig i streg, der bare slet ikke var gode. Jeg tænkte, der er no way, vi kommer i nærheden af 190. Jeg kommer faktisk op på 188. Det er stadigvæk et godt stykke fra, det er det. Altså det kan godt være, at det kun er 2 tal, men det er stadigvæk, ja, den er ikke særlig god. Så ja, ikke den bedste start desværre, 188, det kunne have været værre, men det kunne også have været meget, meget bedre. Det er nok den Fabian Delph, det er Black Opinji, men I mean, vi har så til gengæld også Black Opinji, så hvem er det egentlig virkelig, der taber den her? Well, det er os, det er faktisk os. Men ja, det var Disney forsøg. Lad os prøve igen. Men inden vi når dertil, så skal jeg lige hurtigt selvfølgelig give et kæmpe stort skud til Ineba.com, som er vores sponsor her på kanalen. Og ja, igen, så skal jeg bare lige nævne dem, fordi det er seriøst den fedeste service. Og ja, selvfølgelig, jeg skal sige, det er betalingssponsoreret det her. Men oprigtigt er det også bare en fucking fed service, som I kan se her inde på hjemmesiden. Så har de alt muligt til PlayStation, Xbox,
selv på computer, Steam, altså you name it. Du kan få det hele til Fortnite, Elden Ring, Star Wars, oh my days, og nok vigtigst af alt, tjek lige det her. PSN gift cards. Ja, tjek. Du kan købe det her gift cards. Nu har de så godt nok kun lige den her 200 kroners. Normalt plejer de altså at have den 400 kroners. Og det er literally billigere at købe herinde. Det er literally som at få gratis penge. Det er det. Jeg købte her den anden dag et nyt PSN Plus membership. Jeg sparede vidteligt 50 kroner på et år. På et års medlemskab. Og så, hey, det er penge at spare. So why not? Der er link til dem nede i beskrivelsen i hvert fald. Gå ind og tjek dem ud. Fantastisk service. Perfekt score på Trustpilot, og du får vitterligt din, altså det produkt, du har købt, får du sådan der, med det samme. Jeg kan stærkt anbefale at handle derinde faktisk. Og hvis jeg bruger badkoden Krause FIFA, så får jeg også 3% rabat, og I støtter ikke mindst også mig direkte ved at bruge koden. Så ja, skud til Nibba.com, hop ind og tjek dem ud, og lad os bare se, om jeg ikke lige kan få det der 190 rated foot draft. Okay, we're back, let's go. 64-3 defensiv, lyder som en rigtig god en. Første spiller kommer frem, kom med det. Vi vil se noget her i EA. Og en Luis Suarez er en ret decent start, I guess. Han er vel det bedste, vi kan tage her. Så det gør vi. Så må vi se, om vi kan køre til La Liga den her gang. Sidst har købt i Premier League. Og det ligner ret meget, I ikke er med os til at gøre det igen ved at tage en Coutinho. Ja, vi kunne også gå med ham her faktisk på Ardo her. Så får vi i hvert fald linket til Suarez. Så decent start indtil videre. Oh my god, og vi får en Ferran Torres. Vi er nødt til at gå fuld La Liga her nu. Der er ikke andet for. Der er simpelthen ikke andet for. Det er så oplagt nu. Så please EA, ikke fuck os op med at give os alle den La Liga-spillere nu. Please, ja tak. Fortsætter steamen. Hvad er det? Okay. 4 ud af 4 indtil videre. Og så skete det her så. Well, det er stadig en La Liga-spiller. Så vi går med det. Oh my god, og så kommer der bare en fucking York Cancelo frem. Altså, vi er jo nødt til at tage ham. Vi er nødt til at tage ham. Og så satse på, måske, om vi skal køre noget Premier League ned i forsvaret. Giv os lige en eller anden vanvittig centerback fra Premier League her. Oh my god, vi jo, ja, Pau Torres, det giver ikke nogen mening at tage Pau Torres, ja vel? Det gør det, så det kan vi ikke forsvare. Vi er nødt til at prøve at gå med den her Van Dijk, så vi kan få. Ej, alligevel, det er vi. Han har også horror rating. Vi er nødt til at gøre det sådan her. Vi gør det sådan her. Fuck, det bliver risky nu. Nu bliver det tæt. Og vi får en Carlos Puyol. Okay. Here we fucking go, EA. Det er nu. Let's go, man. Prøv at se, hvor majestic han ser ud. Icon moment. Puyol håret tilbage. Det flyver. Let's fucking go. Vi tager ham ind. Han linker op med alt og alle her. Det er perfekt. Vanvittig start. Og så skete det her. God damn. Okay, vi skal ud og have lavet bænken her. Vi fik desværre ikke nogen specielt gode keeper her. Det afhænger virkelig, virkelig meget af, hvem vi får her. Det kan faktisk make or break. Fuck. Vi er på røven. Jeg tror ikke, så meget vi gør. Vi er nødt til at tage ham her og håbe på, at det bare ikke fucker totalt op nu. Vi er stadigvæk rimelig godt med. Og også her måske, at Acuña. Vi kunne bare smide ham over på højre bakken der, fordi Renan Lodi, han er lavet rated sjovt nok. Det er ikke nogen mening at tage hverken Tomiyasu eller Reguilón. Så er det ikke bare Acuña, vi tager og gør sådan her. Det giver minus 3 kemi, men forhåbentlig. Okay. Now we talking. Jeg har sgu da helt glemt, at Onyeka var i spillet i Premier League, så vi kunne bare gøre sådan der. Okay. Se, nu begynder der lige noget. Der er stadig lang vej, men hvis EA, ja, det bliver ved med at opgive sådan nogle spillere, det er sådan, okay, I guess. Det kunne have været værre. Er der overhovedet, ja, jeg ved ikke, hvad gør vi her? Er det ikke bare Joe Gomez, og så videre? Oh, ja, tak. Come on. Firmino her. Er han overhovedet, er det overhovedet ham, vi tager, eller er det måske egentlig ikke, faktisk ikke Hazard? Det vil næsten Hazard, der er den bedste at tage. Fuck, det er et dilemma, det her, fordi Firmino er klart den højst rated, men vi kan jo ikke få ham ind på nogen måder anyways. Jeg tror, vi tager i den her start her og smider ham herop. Jeg ved ikke, det giver ikke nogen højere rating endnu, but who knows? Vi venter lige og ser, at vi ikke rigtig gør så meget for at give det højere kemi endnu. Okay, det er stadigvæk, det er tøntråd. Heung-min er et højt rated kort, så han hjælper den på den del, men vi mangler stadig, det er ikke så meget det faktisk, altså fordi jeg tror egentlig også godt, vi kan få kemien op på en eller anden måde. Det faktisk afhænger lige af lige nu, det er bare at få nogle højt rated spillere ind, og så får vi Ansu Fati. Oh my days. Ja, yeah, get in my team, og han er vel også lidt højere end Hazard, så vi går med det. Det er en okay spiller for ind, men oh my god, det er stadigvæk der, ja, den bliver tæt. Oh my god, og vi får Ruben Dias team of the year. Kom fucking on. Surely, så kommer han til at gøre et eller andet her. Altså, for det første, han er jo totalt med længde den højst rated spiller på hele holdet, og han giver højere kemi. Okay, boys, vi har officielt 100 kemi. 88 rating. Vi skal sådan set bare sørge for, at der kommer bedre rating nu. Vi har 3 spillere til at gøre det. Please,
please, vi er så tæt på. Og så er det bare, så skal I ikke simpelthen ikke give os inform Mount som den bedste spiller. Det kan jeg simpelthen ikke tage det der EA. Come on, man. Endnu en spiller. Vi får. Okay. Er det her? Er det nu? Vi får Rivaldo. Sidste spiller, vi får ind. Bliver det en højrated spiller? Det kunne måske gøre en eller anden forskel. Det er N'Golo Kanté. Og han er vel. Der er faktisk sådan Thomas Delaney. Det er jo, vi er jo nødt. Oh my god, hvad gør vi egentlig her? Vi er vel nødt til at tage N'Golo Kanté og så smide ham ind i stedet for Onyeka. Vi kan også tage Thomas Delaney og smide ham ind i stedet for ham der, jeg ved ikke engang, hvad han hedder. Hvad er det egentlig bedst at gøre her? Fordi hvis vi tager Thomas Delaney, så kommer vi faktisk ind med en 76-rated spiller. Oh my god, jeg ved det ikke engang, hvad der er bedst her. Det er ved vi. Oh my god, det er svært den her. Vi er enige om, det er enten Kanté eller Delaney, right? Jeg tror, vi går med Thomas Delaney, simpelthen fordi, hvis vi udskifter altså ham, vi har på CD'en nu, så får vi 10 mere kemi. Vi får en spiller, der er 10 ratings højere. Hvor her, hvis vi tager Kanté i stedet for Onyeka, så får vi kun 6 rating. Så ja, vi gør det. Det holder indtil videre. Nu skal der bare byttes rundt og se, om det kan lade sig gøre. Vi kan starte med at smide Thomas Delaney her i hvert fald. Kemien rykker sig ikke, rating er op på, officielt op på 189 nu. Oh my god. Det afhænger vel basically af, om den kommer op på 190. Hvis vi gør sådan her. Please. Oh my god, ja tak. Vi gør det. Come on, boys. 190. Let's fucking go. Nu sidder jeg og jubler. Og sikkert folk i kommentarfeltet sidder sådan et. Ja, Krauss. Tænk mig set, så får jeg altså 190 i alle mine drafts nu. Så bare hold din kæft. Det er slet ikke særligt spændende det her. Det er faktisk slet ikke interessant overhovedet. Well, hvis det er sådan, så er det selvfølgelig lidt uheldigt. Jeg sidder og laver en challenge og sidder og bliver hyped over noget, der ikke er svært at gøre. Men stadigvæk. Come on, man. Det er vanvittigt. Det er også bare, selve draftet er jo insane. Det er jo insane, det her draft. Det er for vildt, det her, boys. 190. Det er et fænomenalt draft, det her. Jeg ved ikke, om det er. Jeg tror ikke, det er muligt at få det højere op end 190 i rating. Men det er sådan set også ligegyldigt. Målmanden var. Jeg var bange for, at målmanden ville fuck os op. Diego Lopez her, han ville fuck os op. Men heldigvis gjorde han det ikke. Og når man kigger på holdet, altså det er jo. Det er faktisk ret vanvittigt. Også bare lige, vi får den duo der. Vi får altså lige Ruben Dias og Cancelo duen. Det er lige præcis det, jeg håber, vi vil få nede på venstre bakken og venstre centerbakken der. Og der var faktisk fuld kemi næsten på hele holdet. Det er faktisk kun Onyeka, der ikke får fuld kemi, right? Så, altså, som sagt, vanvittigt draft det her. 190, det lykkedes os. Come on, boys. Nå, brødre, jeg føler mig sgu i godt humør. Vi har lige fået 190 rated draft. Og hvorfor ikke bare give det et skud igen? Vi kan lige lave tredje og sidste draft i den her video her. Fordi, why not? Og lad os se, altså, der er nyt target nu. Nyt target, det er som Matt i byen hver gang. Nyt target, 191. Det er det, vi går efter den her gang. Så er det muligt? Jeg har absolut ingen idé. Måske bliver det nemmere, når der kommer team of the season og så videre. Det tager vi til den tid. Men i hvert fald, vi skal have valgformationen. Og vi starter med den her 4-3-2-1. Og lad os egentlig bare se, hvor vildt vi kan gøre det her. Og starten kunne have været meget bedre. Men vi går selvfølgelig med en Ibra, fordi why not? Venstre kanten får vi her. Og Eden Hazard er vel det bedste her? Er det egentlig ikke det? Eden Hazard, der er den bedste. Jeg tænker, det er det, vi gør. Og på højre kanten. Til at fuldende vores front trio, vi får en Lionel Messi. Hey, vi tager ham. A few moments later. Ja, jeg har så lige fuldendt midtbanetrioen, og jeg tror allerede, den er tabt. Vi har indtil videre 4 forskellige ligaer. Så det er jo ikke nogen særlig god start, og spillerne er heller ikke totalt vanvittige. Så ja, jeg skal prøve at holde hypen op her, selvom det bliver svært, fordi det kunne have været en meget, meget, meget bedre start. Og venstrebacken gør det ikke rigtig bedre, to be honest. Lidt bedre her måske. Vi kan tage en Kunde. Og så kunne det jo være, at vi kunne få 191. Kunne det jo være. Get it? Var det ikke sjovt? Please grin. Det er, hvis I ikke griner, så er det akavet. Hvis I bare sidder her og ikke griner, så er det akavet nu. Please grin. Tak. Ja, prøv at høre, vi er officielt in the dirt. Startelveren er her, og jeg har aldrig set noget lignende. Altså, oh my days. Altså, jeg føler mig som en United-fan lige nu. Jeg kigger på startelveren og tænker, det der, det er katastrofalt. Jesus Christ, det har ødelagt min dag totalt. Okay, og så bænken kommer måske alligevel en lidt clutch her. Og så alligevel, altså, ja, faktisk ikke rigtigt, vel? Altså, I mean,
Vi kan måske prøve at tage en Donnarumma, se om vi kan bygge noget fransk liga op i højre side her. Det er det bedste forsøg, vi har indtil videre, men fuck, der skal virkelig ske noget nu. Der skal virkelig ske noget, og så nytter det ikke, vi får Matt Doherty som vores bedste valg. Det nytter simpelthen ikke, det skal være bedre end det. Sorry. Ja, nu bliver vi simpelthen også tilbudt at få Lacaca ind på vores hold. Altså, så ved man, at man har ramt bunden. Og Phil Foden, ja, det er mig lige nu. Det er bare mig, der står og kigger ud i horisonten. Mit 191 draft er bare langsomt rører længere og længere væk fra mig. Ja, det er faktisk totalt ude af mit syn nu. Jeg kan ikke se det længere. Den er officielt død. Jeg får ikke 191. Det sker ikke. Okay, jeg har indset det. Det er også fint. Hvorfor sidder jeg stadig sådan her? Det ved jeg ikke. Okay, hey, we're back. Det er Ruben Dias. Nu kommer han ind. Det er ham nu. Det er mig, der er sådan nu. Det var noget. Come on, man. Vi får fucking det 191. Kom nu. Ej, to be honest, det sker nok ikke. Det er dig. Ved du hvad? Jeg tvivler meget stærkt, men det er et forsøg værd. I guess vi tager ham. Okay, eller never mind. Mbappé. Meget bedre kemi allerede. Og han er højt rated. Åh, men kan det... Altså, er den til at redde den her? Ja, der er to spillere tilbage. Jeg tror ikke, det kan lade sig gøre. Men han gør det i hvert fald lidt. Han får det til at se lidt bedre ud. Nu har vi her Santiago... Nej, undskyld. Darwin Nunez. Ja. Men han passer bare ikke ind overhovedet. Fuck, you know. Jeg tror, vi er done. Jeg tror, vi er færdige. Vi er in the dirt. Vi er finished. Totalt. Vi tager ham alligevel. Og den sidste spiller, vi har. Hvem er det? Det er nogen, der ikke er... Særlig god i hvert fald. Jeg sidder og kigger lidt på holdet her, og jeg tænker sådan lidt, ved du hvad, jeg gider næsten ingen gang prøve. Hvor højt kan vi få det her op? I don't know. I hvert fald ikke i nærheden af 191, og jeg tror sgu ikke engang. Tror ikke engang 190, vi får det her op. Så ja, det var et totalt mislykket forsøg det her. Det var faktisk virkelig elendigt det her. Altså det var faktisk katastrofalt. Totalt ringe. Virkelig, virkelig elendigt. Altså Jesus Christ, what the fuck is going on? Ja, vi gav det da et godt forsøg end i hvert fald. Men ja, vi fik... 190 rated draft, og jeg ved ikke hvorfor jeg skifter hele tiden mellem at kalde det 190 og 190. Jeg har kaldt det sådan begge ting sådan 10 gange i løbet af videoen. Det giver ingen mening, men ja, sådan er det. Mine damer og herrer, det var altså det for den her full draft challenge her. Vi prøver noget anderledes, ikke sådan en af de der klassiske draft challenges, hvor man skal vælge noget specifikt. Her der var det faktisk bare mig, der satte mig ned og sagde, ved du hvad, nu prøver at bygge det absolut bedste, man kan få overhovedet. Og ja, det lykkedes os. Næste gang, 191 måske, også fordi igen der kommer team of the season og sådan noget der. Det skal nok blive godt. Vi satser på det, vi krydser fingre, og ja. Indtil da, så er der så godt at sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi at I smadrede det sammen. Hvis I nyder videoen her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid et like på den. Subscribe til I mere. Og vi ses!